Hej så gutter, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille en ny serie på den her kanal. Det kommer til at hedde Charlton Attic's Karriere Mode. Vores mål det er ligesom succes i hjemlandet, den er meget lav. Kontinuerlig succes er også meget lav. Eksponering af brand er lav. Økonomi er middel, og så talentudvikling er middel. Så vi skal mest fokusere på vores økonomi og vores talentudvikling. Lad os komme i gang, gutter. Vi går lige herind. Det første vi skal have ændret, det er i hvert fald den her til streng. Den står på streng nu. Det gør ligesom, at hvis vi er modstandere med nogen, så gør de ligesom, at vi får en hårdere, eller der er mindre chance for, at vi ligesom kan forhandle med den spiller. Og ellers så burde det her gerne være meget fint. Skal vi lige tjekke, om vi kommer ind? Nej. Fortsæt. Ja, det er helt fint. Okay, vi begynder i hvert fald med karrieremålen nu. Okay, vi skal have meldt os til en turnering. Jeg tænker bare, at vi tager den, der er flest penge i, hvis man vinder. Det er den her Europa Cup. Europa International Cup. Den går vi i hvert fald lige ind på. Så har vi lige nogle games. Lad os lige prøve at se vores hold. Vi har, hvem har vi på holdet? Det her blev vores færdige hold. For eksempel at vi har Boogie og Anke på toppen. Vi går i hvert fald lige herinde i trup og tjekker lige alles. Hvor gammel er folk? Ham her, ham skal vi lige have udviklingsplan. Ham skal vi lige sætte til målmand i hvert fald. Ham der, han er 20-18. Vi skal i hvert fald lige ud og skaffe os nogle nye. Han er 32. Vi skal ud og skaffe os nogle nye spillere i hvert fald. Hvad mangler vi lige sådan nu og her? Hvis man skal kigge på vores hold, så er det nok en, jeg ved ikke, en centerback vi skal ud efter. Ja, det er en centerback vi skal ud efter. Yes. Jeg går lige ind på min centerbacks. Her, det er alle de der upcoming. Har vi ikke nogen centerbacks forsvar? Der var ikke nogen til forsvar. Vi kan lige gå herind. Søg efter spiller? Nej, det tror jeg ikke vi skal. Jeg tror bare vi lige skal sige hej og velkommen til klubben, til alle vores klubmedlemmer. Jeg går i hvert fald lige herind. Der har vi lige nogle ting. Ja, vi er kommet med. Rapport for Ungdomsakademiet. Okay, en målmand. Du er bedre end ham vi har nu. Men ja, vi giver lige ham målmandstraden. Så ham der, han ser ud som om han er ret god. Det er i hvert fald sådan der. Dennis. Ja, okay. Så tager vi lige, du skal være, hvad giver dig mest? Hvad er du? Defensiv midt. Ja, boldkontrollerende midtbane. Så har vi Suria. Yes. Vi tager i hvert fald lige den der. Der, Ankermand. Ja. Og så tager vi lige den her. Hvad er du? Offensiv midt, offensiv playmaker. Ja, det er nok det bedste. Og så har vi angriberen her, som kommer til at nok at blive vores main angriber på et tidspunkt. Yes. Vi skal i hvert fald lige vores ting. Okay, hvad skal vi? Skrive kontrakt med 4 spillere fra dit ungdomsakademi. Okay, det kan vi godt holde. Og hold stigning i løn, i lønudgifter under 20%. Okay, det kan vi godt se, om vi kan prøve på, men jeg ved det sgu ikke helt. Okay, ham her, han skal lige tjekke for spillere i England. Ja, de skal lige begge to. Okay, der har vi allerede en. Hvis vi lige kan tjekke for spillere i sådan, hvilken liga eller stor, Frankrigs. Ja, Frankrig. Og du kan lige tjekke den i Italiens, tror jeg. Ja. Du tjekker lige Italiens. Så har vi nogle i hver liga, som ligesom kommer med flere spillere. Okay, vi skal lige herinde tjekke vores transferbudget. Hvor meget var det, vi havde? Vi har lidt over 2 millioner til at købe en centerback for. Vi tjekker lige vores ungdomsakademi og ser om vi har en her, som er klar til at, hvor skal vi tage, han kan komme
fra Belgien. Teknisk begavet, playmaker, målmand, playmaker, lad os tage det. Så kan vi i hvert fald få opgraderet vores hold på den måde. Vi går lige... Okay, er det ikke bare med, han er sendt afsted? Den der besked, vi lige har fået. Det tror jeg. Ja, det er det. Vi går i hvert fald lige herover. Der har vi... Er det kun angriber? Ja. Ej, vi skal have skaffet os en centerback, som ikke kun er 50. Har vi... De her, de er alle sammen under 60. Vent, der var en centerback. Der. Ham der, han skal... Der. Og nej, vi skal faktisk lige have købt os en... Jeg tror, vi skal have købt os en angriber. Jeg går lige ud og tjekker på ham der. De der angriber, som vi har fået på vores... Her. Hvad med dem? Har vi... Mangler vi stadig information for dem? Ja, det gør vi. Vi kan prøve at se, om vi kan spille en kamp nu. Det tror jeg... Ja, okay, jeg skulle have spillet de der. Nå. Jeg tager lige nogle af de her... Træninger. Vi har i hvert fald lige fået klaret dem. Og ja, så kan vi lige gå ud. Og så lige, jeg tjekker lige, hvad ham der Praise har skrevet. Hej chef. På vegne af hele holdet vil jeg gerne byde dig hjerteligt velkommen. Spændt på fremtiden. Praise, var det ikke ham, vi lige satte ind i startopstilling? Jo, det var det. Han er selvfølgelig kaptajn. Lad os lige prøve at tage et game. Og yes. Dårligt spillet af mig. Ja, okay, de scorer. Okay, han har fået bolden igen. Han tager den på midten. Han tager den på... Ja, han kører solo. Ja, han scorer. Ja, jeg fik den. Nej, du må ikke score. Fantastisk sæsonstart. Okay, den har ikke gemt vores kamp eller vores træningsdag, som vi lige har filmet, men den er kommet til at slette det seneste. Så jeg tænker bare lige, at vi skipper den der kamp, fordi at eller simulerer den, fordi at det er sådan... Nå, ja, vi simulerer lige det her. Jeg tænker lige, den der kamp, den har vi jo ligesom spillet, så... Jeg tænker, at den kan vi lige så godt skippe. I så, de vandt 4-0, men den kommer ikke rigtig til at gælde på den måde. Så... Tilbud på Morgan. 20-59 afslået. Har vi... Vi havde en spiller, så ja, velkommen, den har vi sagt. Yes, så vi går lige herhen. Og så simulerer. Vi har tabt den 4-0, men... Nu ser vi lige, hvad kampen ender. Fordi der er jo kommet det her nye simuleringsting, som man kan se nu, kommer til at ske. Vi skal bare lige have den til at load. Sådan der. For eksempel med, at vi skyder den frem og tilbage og sådan noget. Det kan vi gøre i næste game, fordi den her, den har vi ligesom spillet. Så jeg tænker, det er lidt... Det er lidt snyd og sådan... Ja. Der. Og så lige tryk afslut. Ja, ja. Så... Vi tabte den 2-0. Det er to mål, der er ligesom... Tog den forskel. Så det går nok. Vi skal også lige ind og have kigget på det her træningsdags... Halløj. Nå ja, den har heller ikke gemt. Den har heller ikke gemt det, jeg har lavet herinde med ungdoms. Jo, det har den. Mærkeligt nok. Hvad med... Den der har vi... Hvad tjener vi på trøjer? Hvilken en? Matthews piece of punten. Okay. Vi skal i hvert fald lige... Den der tænker jeg også, vi kan simulere. Fordi at... Det er jo bare træningskampe, og jeg tænker, at træningskampe behøver vi ikke nødvendigvis at spille. Jeg tænker, vi spiller de almindelige kampe, som er i vores liga. Sådan der. Så går vi lige herhen. Så skal vi lige have tjekket det der landstræningsjob, det skulle jeg have slået fra.
men jeg tænker, at hver landstrænerjob, det takker vi nej til. Det her, det er også en del af det, så den simulerer vi også lige. Så tager vi lige... Ja. Kommer der snart... Okay, der er stadig transfervinduet. Skulle jeg købe nogle angriber eller et eller andet sådan noget i den stil? Har vi... Ham der, han var bedre end ham der. Ja. Hvad med ham der? Hvad var han center med? Yes, vi har dem her. Men vi skal lige have gjort... Alle dem, der er offensive midt, skal vi lige have gjort op til center midt eller noget andet i den stil, fordi at... Det er ligesom ikke noget, vi kommer til at bruge udviklingsplan. Du får lige lov til sådan der at blive en venstre bak, fordi at... Ellers skal vi ikke rigtig bruge det. Eller er den... Okay, er der nogle af dem her, vi skal have solgt? Fordi... Ja. Jamen, der er mange af dem her, der er for gamle, men altså... Der, du skal lige lave sådan til en... Nej, du er 35, der gider vi sgu ikke rigtig at have i klubben. Sæt på transfermidlisten. Hvad har vi ellers? Vi har offensiv midt. Ja, du bliver lige lavet om til... En center midt. Fordi at... Jeg kommer til at bruge jer, når I er center midt, og ikke når I er offensiv midt. Jeg er mest sådan... Jo, ups, sådan der. Vi tager lige en center midt. Og så bliver... Okay, du... Smith... hvem har vi ellers? 28-27. De her to, de er næsten i deres prime nu. Vi skal ind og se her. Okay. Ja. Vi kan lige sådan der. Det går nok. Altså... Vi klarer de der træninger på et andet tidspunkt. Ja. Jeg klarer dem lige nu. Jeg spiller lige den her, de her træninger. Jeg tænker ikke lige, vi tager flere træninger for nu. Men vi har i hvert fald nået noget. Så vi går bare ud fra, at vi bare kan gøre sådan her. Okay, ja, det kunne vi faktisk, fordi at der var nogle af dem, der bare var klaret. Vi skal hen og tjekke, om der er kommet noget nyt på de der. Er der kommet nogle forsvarsspillere? Nej, det er kun angriber. Okay, så Ronaldo. Hvor kan vi få? Hvor meget koster Ronaldo? Ej, det ved jeg ikke, om vi skal, fordi at Gabriel Jesus, ham tror jeg overhovedet ikke, vi har penge til. Jeg tror overhovedet ikke, vi har penge til nogen af dem her som sådan. Okay, vi skal bare lige... Er der ikke nogen, vi har mere information på? Nå, er det kun dem her herinde. Vi vil meget gerne sådan have en eller anden bare ind til klubben, det ville være godt. Men jeg venter lige på, at jeg får noget mere information om den. Det ville være rigtig lækkert. Okay, vi går lige herover. Så har vi... Ja, okay, det er fint nok. Der er to, vi ikke får, men altså... Det er til at overleve. I vores liga. Jeg tænker, vi spiller vores første ligakamp. Og så slutter vi episoden af. Bud på Orizona. Nej, jeg tænker ikke, vi skal sælge noget ud i klubben endnu. Især ikke, når det er hans prime. Det vil være en ret dårlig idé. Den kommende kamp er afgørende. Jeg mener, at jeg er topform, og jeg er sikker på, at jeg vil gøre det bedre end... jeg vil overveje det. Så har vi... Vi har en månedlig rapport. Yes. Nice. Ham, de der to 17-årige, dem skal vi snart have op på holdet. Månedlig rapport. Sådan der. Jamen, vi bliver nødt til at tage nogenlunde det hele, fordi at... Så kan vi få dem op på holdet senere. Sådan der. Fordi at... Vi er sådan en lille klub, så derfor så vil det være godt for os at få nogle spillere op, uanset om de er gode eller ej. Nej. Will he find the net? Nej. A goal to get them up. It's there for him. Yeah, it's an exciting transfer, isn't it, Derek? I think he'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect him to have a really could reduce the deficit. And he does. A fine block.
Vi håber på det her hjørnespark, der kan faktisk løbe for Kiers noget. Og nu, bare ind. Ja! Lige ind i målet. Okay, interview, det trykker vi det lige på. Lad os lige gøre det. Også noget i den stil. Just a couple of questions for you. Yes. Det er helt fint, at du vil stille mig nogle spørgsmål. Er I tilfredse med en workout kamp med spidsen for Carlton? Vi har et større fokus. Uafgjort er ikke jordens undergang. Sæsonen er maraton, ikke sprint. Det er ikke første kamp, der er uafgjort, og ikke jordens undergang. Vi spillede fint. Det var flere, der spillede det godt. Hvorfor fik Günther ikke chancen i startopstillingen? Han ligger, som han har ret. Han har brug for motivation. Holdet kommer i første række. Han har brug for motivation. Det er ikke nemt at stille et hold op, og Günther forstår, at han er en af. Regner du med at få point i det i første del af kampen? Vores spil bekymrer mig. Ja, jeg forventede minimum 1 point i dag. Ja, jeg forventede en sikker sejr. Jeg forventede minimum 1 point i dag. Yeah, no further questions. Thanks. Ikke flere spørgsmål. Det er helt fint. Yes. Okay. Vi skal lige ind og tjekke det der bud. Fra Midtjylland. Ej, afslut. Okay, men ellers, så vil jeg sige mange tak, fordi I har kigget med i dag. Og jeg håber, I kunne lide serien. Hvis I kunne, så husk at smide et like. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gad at subscribe. Fordi jeg så vil jeg kunne se, at I ligesom kan lide mine videoer, som jeg optager. Og vi ses.